Der er helt andet beskrevet med 40 mm fra de andre grupper. Jeg har fucking hørt det. Var du ikke skrevet? Nej, det var bare bølgende. Det var bare en flyvefisk. Kan du ikke tænke på? Er der bare mig, eller er der lige en eller anden, der har skudt en 40 mm ud af havet? Der er en, der gør det igen. Igen. Er der nogen, der sidder og trykker C, så de prøver på flares, eller hvad? Eller smokes? Der er da ikke flares på dem her, eller? Jeg ved ikke, hvad der er. Tror jeg, at jeg prøver at trykke C engang. Nej. Ja, fucking ja. Skidt jo ikke noget af det. Det er godt, de eksploderer spørger. Eksploderer båden. Det er noget nyt for dem at spørge. Eksploderer båden. Ja, det er faktisk noget nyt, at de spørger. Johnson, det skal de sgu lige have en klapsalve for. Og her i communityet, der går vi ind for ligestilling. Så for at alle kan være med, så er vi nødt til at klappe fødder. Ellers er jeg sgu sund for søndag. En gammel joke bliver aldrig for gammel. For gammel, man. Så det... Det må I ikke quote mig på. Jeg vil lige gentage det igen, så jeg overhovedet ikke kan quote dig på det. Nej. Kan du ikke quote ham på den der? Kan du ikke gentage det, så lige okay, quote dig på? Okay, hvem der... Prøv at se Sten, han har jo skrevet motor støtte, sytte, så Ryan bare motere. Ja, så det er det fedt nok, det han retter. Han ikke lige retter det andet også. Sådan der var den. Hvis jeg skulle lige til at gøre det. Jeg vil gøre den. Du må gøre den. Riley. Nej, to klik. Slut. Hvordan ved du, vi to klik? Nok fordi jeg så nogenlunde har styr på, når man tigger geometri. Så må du bremse. Jeg troede, du havde en microdagger. Ja. Altså, Vind er jo matematik eksamenekspert, så du kan jo... Jeg vil nu der, at vi faktisk var 1,7 klik ude, men... Jeg vil vurdere, da jeg sagde to klik, så passer sgu nok meget godt. Jeg vil vurdere, at I bremser lidt og holder enkeltkolonnen. Ej, hørte du den, Pedersen? Han vil vurdere, at vi bremser lidt og holder enkeltkolonnen. Hvad siger du? Ja. Ja, han kunne ikke bedre. Pedersen, tag dig fucking frem. Jeg skal ikke være med to, på så meget disinger, mand. Husk formationen, drej! Jeg pind dem. Fucking sorry. Et klik. Hvem der kan flyde og fucking sejle, mand? Ja, klik. Åh, jeg kan se land, Johnson. Det kan jeg ikke lide. Jeg kan se objektiv. Det er bare D-Day, vi er på vej til det her. Der kommer til at lægge sin G-stillinger langt frem. Jeg kan fucking tage kigget ud. Kan jeg observere noget? Nej, det kunne jeg ikke. No, mind. Jeg måtte ikke tage kigget ud. Kære. Det var spillet ikke glad for. Holy fuck. Jeg vurderer en linje herfra. Der er noget retning 77. Kan I se, hvad det er? Og 203 er max, som er en retning 77 for dig. Var en fucking fly? I vandet? Yes. Har du? Åh, det her det bliver kaos, når vi kommer ind hver gang til bang, skyd. Har du? Kan I også mærke, at jeg så festligt dropper det her, da vi kommer ind på Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Super tredje gruppe, når vi kommer ind på land, så ser vi skubber ud mod den å, der skubber igennem terrænet på højre side af, hvor vi opstår. Hvad, Pedersen, er du så snorkel med i dag? Ja, det er jeg kan ikke dreje her. Nej, du er fri til højre. Okay, bare en skud. Og så der. Og så. Stikfront. Hvad tror du, jeg prøver? Jeg sætter fast. Ja, kan vi tilbage med bådene? Kom til mig.
Der er noget sødes på, noget vildt. I forhold til mig, Føling Øst. Super kold, når du får frigjort dig selv, så søger du op af sydøst, for hvor du var. Okay. Her til front! Må du holde trak op. Ja, hvor er jeg? Hvor er muligvis minefelt? Muligvis minefelt, sydøst. Kan I se den der pind der på jorden? Ja, flærefelt, okay. Hørte du det, Pedersen? Her er 3 modtaget indsigt, gruppe minus. Kan du ikke have med? Pedersen, vi kan eventuelt lave rulle højere med henblik på at forbedre indsigt. Pedersen, hørte du noget muligt som minefelt? Fortsæt til følgende afsted fra. Ingen indsigt. Jeg har det. Hvad så? Rulle højere, rulle højere. Mads, du går først. Og rykke højere. Fuck, fuck. Er ramt. Nej, han lægger mig ned. Sidst med den. Jeg går lige. Sidst med den. Jeg skal over til blåt hold. Vi er nødt kæmpe ud. Tag blot hold, søg bag om mig, over mod sydøst. Ah, har det. Jeg er over af. Bag om mig, bag om mig. Efter mig. Men det... Er du okay, Madsen? Nej, jeg kan sgu ikke ramme noget. Det er en helt normal kold, Madsen. Vind, jeg skal syes, når du har en mulighed. Ah, har det. Så måske noget smertestillende. Fucking sigte op og op og ned som en jojo. Ja. Ikke en stor infanterist bag tre retning. Stik øst. Han er nedkæmpet. Nej, det er han ikke. Stik øst. Er du sygegrej? Smertestillende? Det er spring fremad. Det er spring fremad. Blåt hold. Spring. Rødt hold sikker. Blåt hold. 50 meter længere frem. Super 3. Kan du høre mig? Det er spring fremad. Jeg hører dig. Det er spring fremad. Næste stilling yderligere. Jeg tror, du skal gå på stemmen. Kan du høre så højt? Klar meldinger. Jeg er på max nu. Jeg er klar. Motor. Jeg kommer op på knæ. Men jeg skal syge sådan noget smertestillende. Jeg kan ikke ramme noget smertestillende endnu. Jeg skal ikke være de keeperen til. Hvad er det for noget? Okay. Tødelsen, vi er klar. Vent, 4 CR. Ja, har du. Og så er du syd. Så trykker du X. Ja. Stød. Tak for det. Stød. Blot hold. Spring. Var fejl. Shit. Linde. Hold, spring. Blot hold, næste stilling yderligere 10 minutter fremme. Klar med længere. Nej, der er så igen tag i manden. Nej, det er klar. Dødsen. Stød, stød. Der er 3 ubart negativ. Vi var ikke 2 chancer. Martin, for, bag os! Front! Stød, løb front! Løb front! Løb front! Løb front! Blot hold ude på højre. Han er 3, artilleri lander bag os. Han skal blive nedkæmpet. Blot hold, 20 meter længere frem. Og så skal du have cirka 5 meters afstand i forhold til drengen. Ja, tak. Har jeg ramt? Kan du se den nogle steder? Nej, jeg kan da ikke ramme, selvom jeg kunne se den. Og
Og nej, jeg har 3 indsigt på en camp markeret på kort. Hvis en kan skubbe 75 meter øst-sydøst, kan han få indsigt direkte syd for ham. Okay, så der er 3 der. Jeg kan tage. Ja, Pedersen, skub, vi laver et del spring 20 meter frem. Vi laver 2 spring. Blåt hold springer, og rødt hold støtter. Jeg kan ramme camp med high explosive airburst. Motor, skal vi springer? Blåt hold springer. Han er 3 i 5 i camp, markeret på kort. Er du klar? Skubber 75 meter øst-sydøst, kan få indsigt direkte syd for ham. Når I støtter, så springer. Ja. Hello. Støt. Og søg op. Aha. Vi støtter bare, når I er klar. Jeg kan ikke ramme noget som helst. Jeg tager modtaget en brav her, 3. Jeg befinder mig direkte vest for camp, markeret på kort. Har du indsigt til skift? Han er bag det store træ! Højre for tændet! Brav her, 3. Modtaget. Jeg bruger mig længere frem. Hvis du kan tage den bagfra. Hvis du fortsætter 20 meter længere mod øst, så kan du have adgang til deres bagring. Pedersen, vi tager hård følge for vores grund. Kan I støtte os? Motoret. Madsen, klar, gør HE. Ja. Klar. Godt så. Vi sandsækkene 113 meter. Sæt den til 115 og sæt lidt over. Vi rører, jeg kommer. Klar. Dobbelt spray. Skud. Godt ramt. Godt så, blot hold det med den tøk. Madsen, vi fortsætter. Ja, du fik ham der i hvert fald. Super, er du ramt? Han er nede. Åh, fuck, kom du fra? Fucking Christ. Ja. Super kold, sikre sydøst. Altså en. Ja, blot hold, hængsel højre. Altså bag om camp. Madsen, vi først holder her. Er der en oppe i tårnet, der kan ikke se, om han er levende eller død? Ja, de hængsler højre. Ja. Super. Kold, vi kommer til at hængsle højre. Det vil sige, at vi laver en bue rundt om... Og en oppe i tårnet, han er kæmpe nu. Og går bagom. Okay. Super. Jeg kommer til... Smid en granat bagved. Bombe. Okay. Frem. En bag med 3 modtaget. Jeg tror, vi er ved at få nedkæmpet følgingen. Vi har... Engelstående infanterister længere bagved. Et tag. Nej. Vi kan med at udføre hængsel højre. Når det er nedkæmpet og renset, så slutter vi op til andre. Super. Kold kommer over på højre. Okay. Nedkæmpet gruppe plus. Sikker du dybden. Sidste splash. Super. Blot hold kommer over. Prøv at slutte op. Fuck! Så på vind hurtigt. Var det en mine? Jeg tør det kender lige, hvad hedder han? Hvad fuck er det her? Ja, det har vi gjort. Har det. Var det en fjendtlig mine i deres egen camp? Det var en fjendtlig mine i deres egen camp. Godt så kold. Prøv at se hjælp. Ja, han er allerede død.
Nej, du er bare nede. Vind lever nu, vind lever nu. Okay. 1-3 søn. Fucking mærkeligt, jeg graver den. Hvis du begynder på hovedet, så tager jeg brystkassen. Okay, begynder på hovedet. 1-3, de er placeret i en mine, der er sign camp. Som vi lige gik på, vi er alle sammen op. Kan I ikke lade være med at dø? Nej, vi er ikke døde endnu. Jeg er teknisk set. Det er løgn. Det er rent faktisk løgn. Og 1-3, din NK kan lige på en mine. Ja, tak. Åh, oh, helvede. Okay, de er sindssyge, de her. Godt så. Et nogen rykker sig. Den er minusøj, der skal lige rende sammen på området her. Vi skal have vi, på vend, på vend. Riley, bare vil du ja. Afsøge. Jeg kan godt balancere mig selv. Jeg var bare ikke gang. Det var bare dig. Jeg er ved at dø eller noget. Boom. Og du kan bare lige, du ender dig ned på stjertaget. Samt hvis du fortsat kan få løst stillingens opgave. I går meget på, at vi skal lige have fikset os selv. Du skal bil. Jeg skal have fucking min til der mad. Satan. Det er sjovt, så jeg har penge, at vi går på min. Jamen, det er så typisk, det er helt så typisk. Den er sendes bryst. Jeg vil have sygt dine damer nu. Det var da godt, at I tog med i minesvøret. Normalt. Hvad er det? Hvor er blod, skal man op igen. Jeg laver en grav til. Har vi nogen, der har en sikring? Hvem har vi nede? Hvem har vi nede? Jeg har vendt ned herovre. Vendt ned. Hvad er med at løbe på ham? Hvis hun er kun syg i mig, så vil jeg være stabilized igen. Riley, lige snart du klar, så afsøger du området. Og Højmosen tager en sikring, når han lige har afsøgt noget overkrigt i sandbæks. Lige hovedet her. 6 sekunder. Ja, tak. Jeg ændrer den der til, at der skal bare søges fra miner ned til det nærmeste vandløb. Og så krydser I over igen. Vi skal ikke herfra. Master. Det gør med at syge på, ja. 10 sekunder. Når jeg er syg, så er jeg kampklar igen. Motor, lige først holdstikring ud mod Øst. Bare lige kig her, så Højmos kan komme derovre siden. Du må en bravo, du må gerne mærke. Begynder at syge der, Madsen. Ja, det er modtaget. Riley, ned til vandløbet lige efter dig. En bravo, okay. Afsøg vejen ned til vandet. Højmos, du kommer også bare med. Vi skal tilbage til gruppen. Ja. Ja, jeg syr min ben. Har du? Jeg begynder, jeg tager din anden arm her. Ja, tak. Skal vi fikse den med igen, Madsen? Ja. Overhovedet. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde mig en sikker vej ned til. Sådan der, jeg tager din mave. Jeg ved ikke, hvordan jeg gik, men jeg går lidt hjemme. Kold, er du OK? Ja, tak. Han skal syes. Super, du må gerne sikre ud af træk. Hvem skal syes? Kold, bag dig, han skal syes. Kom her, John. Ja. Og så... Åh, oh, på mine, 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 tak gruppe, søg imod nord, søg imod nord. Du er nord, frem med ind ned, vind ned. Jeg tror det kan jeg ikke. Nej, det er rigtigt. Det er jeg. Kom væk. Hurtigt, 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 hurtigt. En mand, du skal bare væk. Jeg har indset toppen cirka 200 meter ude. Bare fejl. Nano, nano, fjendtlig luft, fjendtlig luft. Det kan du ikke. Der, kom over. Jeg skal stadigvæk syges færdig her spærtsalene. Ja, vi skal lige i sækning her, ja. Før vi fortsætter. Nej, jeg kan ikke komme med. Nej, jeg ved det godt. Hvor fejl? I kan ikke fare med, Pedersen. Pedersen, jeg får op derovre, hvis det er. Jeg tror, de spurgte. Nej, det er modtaget. Jeg kommer op til ham.
Jeg får det her, den er væk. Men så skip. Fortsæt nord. Nogen mand ramt, nogen mand ramt. Vind, du lå da ikke for så. Jeg er lidt ramt her. Jeg skal så sys, tror jeg. Jeg lukker lige Pedersen, så... Sygt i min mave, bare fortsæt. Nej, jeg er i gang, jeg er i gang, jeg er i gang. Ej, smid lidt røg ud. Du er syd? Ja, tur. Hvem var det ellers? Tre gruppe... Vest, for den sags skyld også. Sorry, ikke Vest, og hvad hedder den? Jeg søger lige Bold. Åh, følgelig løs, følgelig løs! Løb, bare løb, bare løb. Søg tilbage, søg tilbage. Fortsæt mod nord, fortsæt mod nord. Bare fortsæt, gutter. Bare fortsæt, fortsæt, fortsæt. Vi skal ind på det punkt, så kan vi starte med at syge folk, der har lavet en syg sårred i mig. Yeah. Du smider bare på kort, hvor du ser der en syg sårred op. Og så det ligner, vi har en lige fremme her, nordøst. Ja, hurtigt på ham, hvis du ser ham. Bare sprint. Og han har tre, en mand, disprundet til vandet. Også når vi søger over til en. Du ser, gutter. Der er på miner. Ja. Jeg skal bruge en her, jeg skal bruge en her. Ja. Pedersen, Pedersen. Eller en eller anden. Bare en eller anden. CPR på Fredslund. Fredslund, han er død. Han er død. Han er død. No way! Ja. Jeg kunne ikke få lov til at lave noget på ham. Okay. What? Tragisk. Jeg har haft det jo stort i den mine søg. Tror gruppe, søg efter mig. Lægge lige ham til at sende toget ud, Jensen. Sådan. Sådan. Er du ikke okay? Er du KRA, Fredsen? Vi kan ikke bære dig. Du må gerne søge op. Riley, du må gerne søge op. Fredsen. Vi har nok været nødt til at holde sikringen. Fredsen, hvis der er nogen fra din gruppe, der er ramt, så tager vi den nu. Ja. Jeg starter lige lidt. Olsen? Ja. Smertestillende, og så tror jeg, jeg skal syge to steder. Smertestillende og syge, så har det. Ima, vi har folk nede bag dig her. De er ikke nede. Ja, ved du godt. I know. Han er ikke så social. Så er det godt, der ikke er nogen kvinder her. Han er det eneste kunne lige kontakte det er hans mor. Emma. Ja, jeg ved det. Bag dig her. Jeg er der om 2 sekunder. Du er klar? Og what har vi? Og så får vi ja, men det virker som om de har styr på dem. Har I styr på dem her, gutter? Ja. Selvom de har styr på dem, så er det en syge, og du skal sørge for det der, det er fint. Det der, det ligner fucking meget en tripwire over det. Kommer på. En nøde. Rykker venstre. Clear. Rykker venstre. Clear. Ud i renset, super. Rykker venstre. Ja, Pedersen. Jeg har et skud ud til udefra. Ja, jeg tog en high explosive for en, dem der var døde, så jeg er tilbage på fuld dyse loadout. Ja, motor. Og sidste skud her. Clear. Hold et godt øje med tripwires ind i dørene. Ja. Jeg ved aldrig længere. Skur mere her, jeg ved ikke om jeg tager den eller hvad. Ja, jeg går på den. Der er en nøde inde i. Madsen, Kold, Sjov, så de to træer mellem hver side af vandet og holder en sikring øst til sydøst. Øst til sydøst, okay.
Frag out. Jeg har fået en god plus 7 øst. Skal du trække ud på min venstre kant? Jeg har brug for medical resupply snart. Folk her af. Hold med hurtigt. Hvad fejl? Jeg er tæt på, jeg er tæt på. I rundt venstre. Smid en granat ud. Har det? Granat ud. Oh, fuck, bad frag. Bag. Bag. To til venstre kant. Slå. Fald ned. Ham med en fucking gren er blevet bounced tilbage. Fuck me. Taget efter det blev sagt, at du var kære i til start. Er du stadig liv? Anna. Jeg er responsiv, men jeg kan ikke få dem op. Jeg kan ikke begynde på CPR, så... Jeg har en god puls. Jeg prøver at give dem lidt blod, så det er nok til at få dem op igen. Bare se kring mod syd. Luk røven, please. Han er her, 3. Modtaget. Jeg har en person her, som er bugget af et medikon. Skal jeg penge så, skift? Go, guys. Og jeg lige se, om det er blod fra mod. Skal der? Det er virkelig. Lop igen? Ja, ja, ja. Så meget ligger du ud på. Du bevæger dig? Ja. Ikke for mig, så ligger du død på jorden. Men hvad så? Okay. Jeg vil gerne se ud ved siden af masten. Hold sikringen syd. Vi har to til vores østkant. Jeg skød bare igennem. Det er så det er bare været rent held. Fuck, hvad det er. Det er som min ID. Ja. Hvad skete med Vind? Han er på vej tilbage. Okay. Han er død til spillet. Okay. Er det? Der har vi ved... Glockhold. Jeg har krydset din pip. Ja. Ja, vi er lige to, der gør det. Velkommen tilbage, også på siden. Ja, hvad fanden skete det for dig? Bum bum, bang bang. Ja, motor. Jeg kan ikke se kold længere, så jeg er ikke mulig for at redde. Okay, ja, jeg er sikkert død derovre. Okay, jeg kan se kold. Står den derovre. Ja, kold, er du vågen? Ja, vågen, ja. Ja, ja, fedt nok. Okay, jeg lader ikke se kold af kold. Han ligger åbenbart stadig på jorden derovre for ham. Du ligger herovre. Det er også det, jeg kan høre derfra. Så Pedersen, jeg tager mig ikke kold. Du har fået Vester på dit hold. Han er LMG2. Super. Godt så. Lige så går jeg op. Er det bare væk? Det er Nej, 3 bravo, 5 for en kønsel. Jeg er alle mænd op igen. Super. Kold, kom op på min venstre, og så ser vi fremtrængende fra en top. Ja. Super, bare på min venstre skulder. Op, glem det. Vi sælger jo en kvinder i stedet for. Direkte øst, 150 meter. Ja, jeg ser ham. Direkte øst, 200 meter. Godt hold, træk med mig herover mod øst af. Jeg tror, de ser ikke en skud. Au. Jeg ved. Hallo? Blev det sovet? Ja, dejligt. Hvad sker der? Jeg tror, det er sovet.
tårnet. Ja, ja, det må det være. Vildeste tog, jeg nu sikkert. Yes. Ja, det går. I nordøst. Okay, Kold, søg op på kanten af Vester. Han er helt forrest. Perfekt. Så. Vester, jeg sikrer dig frem over til store træ derovre. Ja. Jeg er med. Gør det front! Rykker. Han er nødkæmpet, værsgo. Jeg tænker, at jeg smider dig op i det her træ. Og så får du øjen ud i målet. Dit, du kommer til at holde øje med øst til syd. Pedersen, jeg har sat gruppen op i stilling, eller mit hold op i stilling, til at sikre udtræk. Det er modtaget, og du har rødt bag dig. Hvis du kan få dine mænd til at støtte op på mine sikringer. Jeg kunne godt bruge nogle ekstra mand på henholdsvis nordøst og sydøst. Yes. Yes. Mads, du først hopper du nu retning nordøst. Vester, hvis du søger ud til de... Super. Jeg tager syd. Og syd? Ja, jeg tager mod syd. Foreslår jeg at rykke op til der træ der for dækning, men Ja, det modtager gøre det. Vent, jeg kommer lige bagved dig. Ja, har du. Der er en blå bygning mod øst, lignende varehus. Ej, jeg er lige bag dig. Ja. Hvad ser du? Der er blå bygning mod øst, ved kysten, tror jeg. Blå bygning øst. Ja, jeg tror det er sådan et varehus, ser den. Ja, ser den langt ud. Ja. Godt set. Muligvis pøbe lidt. Negativ. Han er bag træ, cirka 300 meter ude, bevæger sig derude i bagtrængen. Hmm.
Vent. Madsen, søger til mig. Ja. Du kigger retning 69, skal du se en blå helikopter og køretøj ved siden af? Ja. Du kan gerne fyre en dyse den, så lad os se på det. Okay. Får lige en afstand. Det kan godt være, at det er svært at se på sværen. Meter. 400. Bare blæs fri. Hey. Rocket. Hvad skete med den? I prøver igen. Motoret, sigt 300 meter, sigt direkte på døren. 300 meter, sigt direkte på døren. Opløs fri. Fri. Rocket. Fuck, jeg bliver lige så for breath, det øjeblik. Svinger fandme som jojo. Pisse i tænder. Okay, opløs. Rocket. Ja tak. Off. Jeg ser, at vi smider artilleri i granatfølger 0, 0, 5, 9, 2, 7, 2 med et eller andet tilbundning, et eller andet, der er høj eksplosiv. By the way, Pedersen, den har ikke sigt, eller hvad er der, rækkevidde? Range 2 nu. Nine, her er 3. Du må tage bare gennemtage sikringen med nordøst. Ja. Og nej, forslag til artilleri markeret løbet nummer 110 kort. Vi har en løs forude. Kan vi få to lag HA? Efter du fortsætter sikring, vinder jeg graver. Mod syd. Vil du den ven? Ven. Hvorfor hjælper du dig graver? Det er væk, kan du høre mig? Ja, jeg hører dig. Kan du ud og vinde grav stilling? Nej. Den kom lige fra. Jeg er til syd. Okay, Madsen syd, træerne venstre fra med vester. Så ser jeg sikringen. Venstre fra vester, modtalt. Der var en, og der er 7. Ja, så er en,
der 3 hele tilbage. Næsten, altså der magasiner tilbage. Er sådan? Ja, sådan er faldet søvn. Hvem? Skal du bruge det på mig? Bæsten ned. Hvor er du næsten? Jeg sagde jo, at du skulle holde tæt på. Hvad er så sørger til mig? Lige til venstre. Nej, jeg er på. Han død. Han kærer i. Ah, har du. Shit, følg øst. Følg øst, følg øst. Vi kæmper. Nej, nej. TMG længere bagud. Har det TMG længere bagud. Jeg er selvhjælper. Har det. Du ved sådan, jeg tænker, at vi skal have en plan for, hvad der skal ske nu her. Ja, jeg ved det godt. Jeg afventer, at en gang første linje kommer til at på. Ah, har det. Super. Tredje gruppe. Det der sker nu, det er, at vi ligger og sikrer lidt os selv, imens da vi venter på, at første delen kommer i stilling. Så for nu, der ligger vi bare og tager den føling, vi nu end skulle få. Jeg tager en styrse. Ja, har det. Jeg kigger på mændene og ser, hvordan de har det. Har det. Vest, er du okay? Ja. Fedt. Jeg har i hvert fald ikke lagt mærke til noget. Ah, har det. Og vent, jeg bruger det skud, altså. Der er 2 skud, jeg er kun bag en. Jeg bruger det til at nedkæmpe køretøj, jeg så tidligere. Ja, den er vist nedkæmpet. Ja, der er ikke mere. Åh. Oh. Nå, det var Madsen. Bruger 3 Bravo. 3 Fossum. Super, jeg piller til den kære, du. Jeg har konstant føling her. Åh, oh, kæft, jeg kan ikke høre en skid, mand. Jeg har jeg sgu da. Og vent, du er temmelig åben. Hvad siger du? Du er temmelig åben lige nu. Ja, jeg har det. Koldt, hvis du bare har min sikring. Super. Jeg har lige givet lidt blod. Du skal lige se. Din puls er okay. Du får mig fin. Hvis du hører hjertebanken, så siger du til. Super, tredje gruppe. Spredt orden i forhold til Pedersen. Blåt hold højre, rødt hold venstre. Super. Godt, hvis du skubber lidt til højre. Og nej, det her 3. Nej, det 3. Og nej, vi er sådan en gruppe, søger omkring. Hallo. Ja, tak.
Au. Jeg graver, vent. Ja. Er du resupply, eller hvad fanden er du reinsert? Ja, bare kom, bare kom på. Ja. Jeg skal lige til en kanon. Ja, skal du hoppe op med, hoppe op med sammen på gunneren. Ja. Det skal ikke godt, det går ondt. Sten skal lige aflevere lastbilen op på lufthavnen, så, så kommer han. Ja. Er du syg, Grej? Jeg kan kigge på dig, ja. Du venter her på båden. Åh, for helvede. Ja, det går ikke. Lapper det lige en gang her. Ja. Det er altså for sjovt. Jeg er inde. Nej. Jeg skal lige mig selv, altså, men. Jeg lige fikse mig selv imellem, så. Nej, det går man ikke. Og du bliver skadet, eller hvad? Ja, lige da jeg hopper ned. Same. Vi er lige kommet ud af viadukten, hvor vi sejlede ud til at starte med, og vi er på stak på vej ned mod jer igen. Motor. Og det er sådan her, jeg er på vej til gruppen, at jeg kommer og giver dig nogle magasiner. Mads, jeg kommer til at indsætte over ved første deling. Ja, okay. Du kan indsætte dem der ved Hotwatt, hvor helikopteren, hvor 09 er, hvis der er lige nogle folk. Jeg tror, at skulle første deling lige så godt, så jeg er ved 2-3, de er så langt væk fra kysten, alle sidder, som man kan. Så bare lande til mig, så mange solgt som muligt, så... Det er der er der også nogen fra din deling af, der allerede er lige nu, kan jeg se. Okay. Så, det er bare for at gøre et sikkert område, hvor vi skal komme ind. Ja. Så i gruppe, en kolonne efter mig. På vej øst på, jeg tror bare, at første deling, det er fint nok. Nej, nu er 04 her på stab, lidt mod til at aktive. Ja, vi skal da breach purple lidt nu. Gerne tak. Vi skal til at breach purple lidt. Så jeg håber, det sker nu, det er, at vi ser frem mod purple 1. Vi har lige klakket af støtning til første deling. Nå, det skal sætte over mig eller hvad? Vi kommer til at gå på målet. Første deling klakker af støtning. Vi går simpelthen i skoven, det er front. Målet er den landingsstrip med de røgsøjler, der ser til Madsen, han ved, hvad der sker. Ja. Vær opmærksom på ID's, når vi indkommer ind til området. Hej, en gup. Jeg er klar til hjælp. Har det? Må man ikke? Jeg tror ikke, du kan hjælpe så meget der lige nu. Nej. Men hvis jeg løver, så åbner jeg op. Det er ikke løve, vi spiller mod. Jamen. Nej. Afsted. Jeg er oppe af. Mange tak for turen. Prøv så god dag. Jeg var der ikke lige med. Og tredje gruppe korthold bag mig. Mål bliver purple 1, indbrudspunkt bliver til venstre for bygningen med cupola på toppen. Hvis du er sikret af en egne og anden gruppe, mission 1 kolonne efter mig, reorganisering bliver østlig kant af målet. Klarmeldinger. Madsen her, jeg er på nordsiden af purple 1, jeg er klar til at dække jer. Når jeg har taget purple 1, lad mig vide, så skal jeg dække ind til jer.
Så når I er klar til at tage handen, så kommer vi op med. I er på den, skynd dig. Så følger ud fra. Blot hold på halv, blot hold på halv. Så vi tager føring for nord. Ind på, ind på. Tredje gruppe, søg ind i skuret, søg ind i skuret, genordne jer selv. Vester, du kan frigøre lige med. Nej, nej, Oscar, jeg skal bruge nedslag på det nede. Super, kold. Du sidder der på hegnet her. Sikker på det nedslag. Var der derovre? Nå, det var... Båd i vandet, båd i vandet! Nordøst! Har du rækkevidde? Negativ ej indsigt lige pt. Kommer der, stik øst. Hvornår nedslag betaler? Raket, raket, raket! Ramt! Og Mads vil gerne sætte til dig på. Modtaget. Infanterikontakter bæring 100. Jeg er lige til venstre for dig. Jeg er inde i bunkeren lige til venstre for dig. Motor. Vi har to direkte syd for os på bevindelige. Gentag, vi har to Føling, syd for os. Føling, øst, ude i åbner. Har du en rækkevidde til det der hvide røg derhenne? Ja. Ude for hoften, 200-300. Jeg skal gerne bruge lidt mere præcis, så tænker jeg nærbøs vil være... Jeg har ikke noget mere præcis, jeg har ikke... Nej, det er fint. Jeg ja. Ja, mega godt arbejde. Hold ind. Jeg får kampføling med gruppe til delingsværdi sydøst til øst for mig. Vi skal bruge over et minut på Vipak Magasin, hold da kæft. Den egne gerne har fjendemeldinger i dag også. Jeg er fast på dig, der er en... Først. Den tag! Ved Nineigan og Sjøndemeldinger. Bare vi lige har nedkæmpet 3 fjender på den østlige kant af øen. Ejne 3. Følg, følg. Og Nine her er 3. Og Nine er 3, Nine også gør 3 fjender, min følger. Gruppe minus nedkæmpet. 200 meter øst ude ved vandkanten. Skift. Jeg er sådan være opmærksom på, at vi har også to drop. Okay. Så jo, vi kommer til at fastholde her et kort øjeblik indtil første deling til vores nord. Og første gruppe kommer på linje med os. Der er tiden til at tjekke jer selv. Genordne magasinet, hvis det skal være. Vi er temmelig sikre herfra. Genordne repack magasiner. Super, Børsen. Jeg begynder at se, at 6-9'erne begynder at trække op til vores nord. Jeg tror bare, vi skal fokusere på øst. Jeg er modtaget second øst. Nine, tre bravo, skift.
Jeg ser, at 6-9'erne plus 1-9'erne har besat skovstykket nord for vores stilling. Vi overgår til sikring øst. 3 vragskift. Hvad så, Madsen? Hvad ser du? Ja, jeg ser en fyr, der ligger derude der, men han er død nu. Jeg skudte ham 2 gange i hovedet. Jeg har det. Jeg kan bare ikke se, om han er død eller levende. Nej, snisk, gør du vist. Ja. Jeg skudte ham 2 gange i hovedet nu. Han ligner godt nok bare, han op. Ja, det gør han faktisk. Men han er død nu. Det var også maskinen, jeg kan se nu. Thorsten, hvem vil du gerne have renset skovstykket til vores syd, med henblik på at kunne opsætte stillinger derude? Negativ. 2 er til vores syd. De er tæt nok på. Hvidrøg derude. Jeg har det. Hvidrøg. Hvidrøg øst. Bunkerstilling. Cirka 2 mere. Ja, ja, kom det øst. Det bliver ikke nødvendigt. Nej. Og gå ned og rense det. Der kommer noget rødrøg der. Altså. Hvorfor jeg kan blive mere nervøs, hvis jeg får en range sætte, men jeg ved ikke, om det er best use of it. Hvorfor ligger 1-9 af skyder på 2-2? Thorsten, hvorfor ligger 1-9 af skyder på 2-2? Nej, men Oscar, 3! 1-9 laver blue blue på 2 lige nu. Op til ud fra det venlige. Ej, det venlige vi har dernede. Vi har rød røg nede øst. Ej, vi har venner nede på den. Hvad så, Madsen? Jeg vil gerne lege ud fra bunkeren og så over til vejen, så du kommer i køretøj, så er du skal være klar på den. Ja, jeg kan også rykke op på taget, hvis det skal være, men bare hen til kanten der. Lige i hovedet. Tak for det. Jeg har blodramt lige i hovedet. Nej, nej. Eller nej, jeg ved ikke, hvad fanden var. Og hvor? Sæt det heller ikke. Hvad så med? Ja, han går efter mig. Blå, blå. Er Sten spist dem? Jeg har heller ingen idé om, hvor fuck de er. Jeg ved ikke, jeg ved bare, de gode til. Kom her! Du okay? Nej, jeg blev ramt et par gange. Du er indsigt! Bunkerstilling! Retning 100! Højre side! 300 meter! Nedkæmpet! Det giver ham. Det var ikke mit hoved, der var fuck. Hvems hoved var det, der var fuck? Det var Vind. Eller hvad fanden er den hedder? Det var Vester. Vester, der lå ved siden af. Jeg lige får en range i der toppen af vejen, hvor det begynder at gå ned igen. Nej, der er noget skyde på herovre. Det er sådan nede i det civile fly. Jeg mener hvad? 200 meter lige ud. Ja. Rødrøg, øst, 110. Jeg ser det. Ja, vinder bare sted vejen. Jeg har ikke noget skud for dit våben. Jeg lige præller jer her engang. Ja. Afløs fri. Ja, skud kommer. Fri. Du kommer. 110, endnu et target. Det er 3-1. Jeg havde blyt. Lyder op, mand. Altså, Sandholm, han er i hvert fald på vej fremad. Det er helt sikkert. Hvad er Sandholm? Han lå sgu da død, vi skulle 100 meters ved. Hvilken gruppe? Er Sandholm med jer 2-3? Nej, han er 1-2! Har han nået at være død, og så nu nået at skubbe foran alle en gang til? Nej. Jeg ved ikke, hvad fuck han der laver. Sandholm, han er ikke kæmper. Jeg har lyst til at komme over hans gruppe-radio og spørge, hvad fuck han laver. Han er født fører ham der.
Motor. Klar til stillingsskifte. Stillingsskifte, vi går over til Doggy, eller en år. 3. Ja. Klar til stillingsskifte. Jeg er klar. Super. Næste stilling, blå bue. Næste opgave, hælder på at få indsigt på fjendene i dybden, så noget andet kan få oprettet i sikkerhed. Atropiområdet. Kan jeg godt bare... Ikke sige noget, ikke sige noget! Formationen bliver delingens linje. Derude, du styrer selv din gruppe derude til. I er selvstændig sikret, i gang til at snakke med to eller en egner. I må være værkstedet. Jeg ved det ikke, der er noget, du ved. Træerne er rongen. Der er ikke nogen, hvor jeg skyder lige nu. Jeg skal lige tømme den her magasin. Godt ram. Vi sad alle sammen i træet. Ja, jeg kan mærke, at jeg fik fire der. Vent! Yep. Det er godt. Ja, jeg kalder Carpex nu. Ja, nej. Det var en gruppe herover. En spredt over den. Hvorhen? Blå bu her. Ja, har det. Massen på vejen, dysen klar. Resten, hvor det faktisk giver mening. Super. Tredje gruppe. Samling på mig. Hvem gør det? Hvad? Jeg siger sgu da ikke lyde. Det er sgu da mig. Nå ja, du går og siger lyde. Altså pisse, jeg tager mig. Så må du sådan lade være. Super, tror jeg, hvis så sætter jeg kan godt få Morten til at sige lyde. Lille pyko i cirkel rundt om mig. Det tror jeg gerne. Jeg får ham til at sige som pivdyr. Jeg synes bare, at gået og fundet de mest skæve palmer. Super, tredje gruppe. Vi skal til at flytte os. Jeg... Altså prøv lige at kigge på Skovby og fortæl mig, hvor mange wounds han har på benene og sådan noget. Super, fedt mand. Klar stillingsskifte, klar stillingsskifte. Næste stilling bliver blå stilling for kæde på kort omkring 2-2. Styrsikringen kommer til at være under os selv. Formationer til bliver enkelt kolonne efter mig. For science. Klar meldinger. Tror du, den kan køre op på halmen? Fedt mand. Super. Frem fremme. Er Kold taget ikke med os? Jeg kan så ikke se ham. Ja, han er med. Okay. Super. Nej, det er 3 bravo. Skift. Nej, nu. 3 bravo. Skift. Vi har nu iværksat vores stillingsskifte op til vores næste stilling. 3 bravo skift. Så på tredje gruppe, når vi kommer op, så bliver det spredt orden i forhold til børsen. Jeg vil have rødt hold, venstre og blåt hold højre. Madsen er virkelig regnet til vejen og samme årsag som tidligere. Måske. Og godt hold. Super. Fald ud i jeres stillinger. Hvordan giver det mening hen? Jeg skal ikke længere frem, hvis det skal give mening med vejen. Men her er det bedst, sådan lige, som jeg kan se. Ja, modtaget. Du kan sætte dig ved siden af, hvis du slukker en fagblæs. Ja. Holder mig det bagud i forhold til, ja. Super, det var sådan, jeg elsker at bruge den der pickup truck, som rusher nede ved vejen. Ja, modtaget. Super. Kold, du har sikring sydøst ud i terrænet derude. Eventuelt kan du smide dig her og have bedre sikring ud. Mega. Får lige en afstand, Vester. Ja, Madsen. Jeg vil jo burde vel gøre, hvis vi kigger på kortet, det er der, jeg sidder for, som vi dækker bag med rød, nu skal vi dem i ryggen. Ja, godt se. I hvert fald, også er du klar på det, der hvor vejen knækker, retning 98, er der 100 meter. Klar. Tredje gruppe, det der sker nu, det er, at støttesæk er ved at klargøre indflyvning af resupplies, så det kommer nok til at ske inden for snart. Jeg har brug for en magasin og en heat rounder, det er det, så jeg vil spørge.
Motor. Tre bandage måske. En her er 3. Og en. Er du opmærksom på, om vi skal rykke stål 2-1 eller 2-2? For lige nu ligner det, at første deling er i gang med at klare til at tage vores mål. Jeg er enig, du mener, vi skulle tage stål 2-2, men hvis du kigger på kort, så ligner det, at en egne er ved at gå klar til at tage den akse med deres lokation. Skidt. Hvor er det 6? Ja, bare en enkelt mand, tror jeg. Det kan godt være mere end 1, men 150. Der var i hvert fald noget. Det var sådan naivt, ikke? Ja. Positiv. Har du? Ej, den selv. 51. Ja, sådan lige herude foran. Ja, jeg tror, det første er hvilen, der reelt er i kamp, og ikke også meget os. Ja. Jeg har jo bare så en, han stod op bag en træs, og tænkte, ham nok er jeg sgu. Ja. Hvordan kan han stå op bag en træs? Hvor sagde min lille den der? Infanteri bevægelse vest på 150 meter sydpå. Jeg ser. Nej, der er kommunikation til at støtte. Vent, vi er nødt til at fastholde. Jeg har det. Har I ikke lige givet dig, har I ikke lige givet dig nogle magasiner? Jeg har det i hvert fald. Forsøg. Det var sydvest, jeg ser. Tre stykker af infanterister sydøst. Der er 3, det er ude foran dig, 100 meter til din sydsydøst. Super. Kold, du går bare tilbage til din gamle sikring, jeg har syd. Pedersen. Ja? Foreslår vi at rykke ud til det træ der. Så der er en linje her, der kigger sydvest på, eller sydpå, hvad er det? Ja, modtaget tager med vestermælder. Ja. Ja, med. Ja, så du har det træ der, jeg har det her træ her. Ja. Skal vi lige se, hvad vi har til venstre. Jeg vender, yes. Det virker til de traktorer derovre. Ja. Det er helvede stærke stedet. Vind rødt højdrykket, det længere frem for på indsigt. Vi har første deling til vores tjert øst. Har det, vi blot holder fast under vores deling.
optaget i gruppe D her nu, det er vores helikopter, der er flyvet ind. Kan du se noget her? Ja, så skal jeg lige en hund, der lige skulle ud af et rum. Nej, jeg har ikke set noget. Nej. Rigtig. Tag det 3 der, måske det er måske lidt bedre. Ja, jeg prøvede at gå derover, der hjalp ikke en ski. Der er græs også i vejen her. Det er sådan lige... Ja, vi skal lige frem lidt, ja. Prøv lige. Problemet er, at vi lige ned under en sådan... Ja, det er det langt bedre. Kom op til det 3 der. Bare rundt om, hvis vi ser for langt væk. Vi rykker ikke videre end det her. Vi har 10 gange så bedre syn her, end jeg havde 2 meter længere tilbage. Så er I bare ved at komme til dig på vores piber. Du må ind til kryds ind foran vores ensretninger. Ikke gå længere væk end det der. Opgaven er ikke at gå på mod fjenden lige nu. Nej, det ved jeg godt. Og sikre, indtil vi får gennemsynet. Men hvis du kigger for det træ der, så kommer op til hvor vi er nu. Det er vanvittigt bredere det her. Det Jeg kan se. Ja. Så vi har ikke planer om at rykke videre her. Men det er, ja. Super, bare vi sikker. Ja. Jeg ikke forlader mig. Det gør vi ikke. Jeg er også venner til venstre eller andet i den retning der, så... Ja. Ja, det. Det er sådan, skal jeg tage gruppen, så det ikke ligner, at vi har forladt vores stilling. Jeg kan tilvende sig tilbage igen, så bare prøve at række lidt. Ja, har det. Yes, jeg har taget kromarkøn. Sæd i gruppe. Samling. Super. Tredje gruppe. Det der sker nu, det er, at vi har fået good to go til at gå ned og genforsyne. Jeg ser, at vi får fuldt helt op på magasiner, så vi er klar til at tage endnu et mål. Det vil sige, at forpakke jer så meget som muligt. Nej, jeg tror ikke, at vi står med det samme. Fedt, mand. Og hvis I mangler sygehjælp, så får det ordentligt dernede. Super. Vi skubber dernede. Prøv at gruppe enkeltkolonnen efter mig. Så jeg gruppe op. Iværksæt genforsyning. Genforsyning, genforsyning. Møller, kan vi se, hvis vi går ud til vandet? Okay. Åh, tredje gruppe, det må jeg gerne gå på det. Nej, jeg siger det bare. Fik du den, Pedersen? Ja. Der er en dyskasse, så er der sygehjælpkasse, så er der en ammunitionskasse. Hvorfor spiller du det? Kan du fatte det, mand? Kan du fatte det? Men nej, det. Holde, kan du svare på spørgsmålet? Nej, jeg er i gang med genforsyning. Hvad så? Hvor er der spurgt kassen henne? Pedersen, skal du have noget genforsyning næste gang? Pedersen. Kom. Kunne det være en idé, jeg har to high explosive i stedet for tre heat? En high explosive. Ja, tak. Jeg har ikke set så mange køretøjer, så... Nej, det var også meningen, du skulle have HE. Ja. Det kunne være, den blev... Lost translation. Ja. Ja. Ah, det ser ind og kamp. Ja, ukamptøjet, ja. Jeg ved, hvad du mener, Dom. Don't worry. Nej, han har 3 år til en stilling. Ja, klar. Har det.
Inden du går, Pedersen, så meld lige, når du er færdig med genforsyn til mig, så kan jeg se chancen der næste. Hold, det er meget fedt, du står i et fort af genforsyningskasser. Det er rimelig. Så er jeg gruppe, når I er færdig med genforsyn, så over til mig. Modtaget. Bøller? Ja. Bøller I værksomheden til 2-2? Min mand er også noget af jer. Hold bare. Jeg kan lige høre, hvor langt det er. Jeg hopper lige og henter det. Hvor langt er I noget? Er Gold der også? Pedersen, er I færdig? Kold. Ja, kold. Så er nær, du er. Yes, vi er færdig. Godt så. Ja, prøv at blive klar. Du er bare ud til at stille. Motoret. Så er I gruppe efter mig. Næste hold. Næste gruppe. Og så skal jeg nu blive at overtage en stilling, hvis de genforsyner. Vi har nu iværksat vores stillingsskifte op til en. Tre vormskift. Super. Der er fjendtlig helikopter i luften. Flyverskjul. Flyverskjul. Get down on your dicks. Hvad er det ud? Det er sgu ikke en vanvittig helikopter, eller andre kommer, så jeg pisser lige. Ja. Den er rundt. Vend... Først hold. Ej, jeg tror, den er død. Ja, motor. Fortsæt. Derude i hvert fald en ny crash lander. Fra hvor med? Super, kold. Lige et klik ned, og lad Vester komme over foran. En af tre. Lige klik ned. Der er en, jeg ankommer til dit område end du. Du må gerne inddrage dine sikringer. Hvad siger man? Vaffel. Gennemsyn, vaffel. Elset, vaffel. Nordøst. Fremme. Jeg skal lige orientere mig her. Det er efter 40 grader, mand. Hej, Will. Hej. Hej, kæft, I ikke været i gang med sandkassen? Lige nok. Det er effektivitet. Super, tredje gruppe. Jeg vil have LMG til at sikre nedervej samt dyse. Jeg ser, at vi smider Vester til sikring nedervej samt massen. Kold, når mig. Jeg vil have dig til at sikre vores defensive vej. Ja, massen. Når du skyder af med en boble, så bliver du ramt af det. Okay. Kan du stå der, eller er det for højt? Jeg kan stå her. Super. Jeg skal bare finde kig ned ad vejen her. Pedersen. Kom. Jeg ser, at du sikrer sydvest, så tager jeg nordvest. Der er i gang. Mega fold. Lækker, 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 lækker. Hvad siger vi der, der han ved bendet der? Det er 100 meter, så 150 for max ud. Der var vejen bøjer 100 meter lige ud. Der var du ikke længere kan se vejen. 125 meter. Okay, jeg sparer sig 100 på en blink. 100 meter sparer sig, der er det giver mening. Ja. Og en her, tre brav. Vi har nu besat jeres tidligere stilling og er klar til kamp. Tre brav, skift. Nine, her er tre. Det er en, vi skal have fat i. Nine var spændt for net, var han ikke? Jo, men det var Nine, der hævde fat i mig. Eller en, der hævde fat i mig, da jeg kaldte Nine op. Hvad har man så? En her er tre. En her er tre. En. Bekræft, Nine, han er ikke er på net længere, skist. Nej, nej, tror jeg, du dømmer bare. Super, tak for det. Slut. Nine, her er 3.
Nej, nej, jeg har stillet spørgsmål tidligere, du hørte det ikke. Har vi byttet rolle med første deling? Skal vi tage Syrian 3 igennem stål 2-1, eller hvad? Skidt. Det ligner rimelig meget, han brækker til dem rimelig hårdt. Stilling vest. Er det ikke bare den med topkassen? Jo. Nej, jeg tror, det giver super god mening. Tak for det. Nej, der er 3 motor. Du er klar for at træne en teleport rundt på mappet. Det er lige bare din Syrian 3 nu. Nej, der skal have 3 hvidgiv mellem til 3 og 9, hvad fucking laver for en teleport rundt på mappet. Skift. Pedersen, du er så passiv og aggressiv. Ah. Er det passivt det der? Jeg tror det var aggressivt. Nå. Jeg prøver ikke at være passiv. Overhovedet ikke. Jeg skal bare drikke bajer i morgen. Det lukker nok dejligt. Hvorfor vente til i morgen? Jamen det er fordi jeg skal til noget sommerfest. Du kan da bare starte nu. Ja, det kunne jeg faktisk godt. Jeg har faktisk været lidt i gang i dag. Vi holder sikringen, hvis du er tilbage inden for en minut. Jeg har det, jeg lover. Der er sådan noget med en regel om ikke at møde påvirket op til operationer, men du vil vel også teknisk set et etro op? Ja, jeg vil et etro op. Ja. Så spørger man bare, hvad sker under. Det tror jeg vist ikke noget om i reglerne. Ja, jeg vil så Pedersen. Om en time. Så det var jeg. Jamen, så går jeg ud og sætter BSO op med gruppen om en time, og så slukker jeg 5 radio. Det må så. Helikopter. Lille bird. Jeg sagde nejne. 3, 2, 1. Nej, 3. Motor. Det er den, du kan gruppe en plan. 3. gruppe efter mig. Okay, jeg skal lige have plan. Jeg lytter overhovedet ikke efter. Det er godt skudt, NK. Du giver plan. Ulu. Motor. Blot, hvor er du henne? Ja, jeg lige ved at nakke os, mand. Tredje gruppe, det der sker nu, vi forlader forsikring og søger over mod stål 2-2. Opgaven har ændret sig lidt, for da effekten tidligere. Vi kommer til at være højre, eller venstre svingdør for 2-1 og 2-2. Venstre svingdør vil være første deling. Efter vi har støttet dem ind i målet, Syrian 4, vil vi opsætte skærm mod vest i retning af Syrian 3, som vi kigger på, eller den retning vi kigger på lige nu. Resten er det ligegyldigt. Spørgsmål? Modsat, god mening. Jeg kommer over til jer. Der er simpelthen nej. Korrekt. 9-3. Modsat. Jeg passerer 2 nu. Hvad siger, det er kun rød hård, som du har sagt. Hvor så du skaller? Pedersen, kan du lige gå et klik ned, indtil du har resten af gruppen med? Ja. Muchas gracias. Bueno.
bagerst, er du bagerst, mand? Nej, fandme nej. Ikke bagerst, mand. Du er bagerst, mand. Nine, 3. Og Nine, jeg kan se, at en Nine, eller kan høre en Nine, er gået på føling til mit hjerte syd. Skal jeg bare fortsætte, eller skal vi assistere dem? Nine, 3 modtaget. Vi bevæger os ned og indtager vores stilling, som er den retning, som en anden skyder. Har det? Så er vi med igen. Så det er passivt aggressivt. Det er så godt. Hvad er Pedersen skal lære dig et nyt ord? Det er sydkoreansk. Ulihuk? Nej, Dim Nin Sun. Det er sydkoreansk for omvendt saksespark. Lige snart kassen. Tror jeg har hørt svært. Han er fandme god. Jeg skal lade dig noget japansk. Fuck. Det var ikke japansk. Godt. Blot hold op og spredt over venstre. Kold, du skal op på min venstre side. Frem mig. Frem mig. Fik lige en motherfucking kontramelding, jeg er glad for at høre. Nå, det jeg vil sige, det var Boku no Chin-Chin og Chisiders. Det betyder min pikke lille. I mit Chicharis. Boku wa Chin-Chin wa Chisiders. Okay, det fatter jeg 0x af, men det lyder mega fedt. Du må i derfor aldrig have hørt om det. Det betyder, at min tissemand er lille. Ja, du må i derfor aldrig have hørt om det. Den ser så stor. Har jeg glemt. Ja, det siger jeg ikke så ofte. Nej, der er 3 modtaget. Vi giver højsving der, og i mellemtiden holder vi skærm mod vest. Jeg lød ikke efter, jeg tror bare, du... Jeg lød overhovedet ikke efter, jeg tror bare, det var det, du mente. Prøv, jeg har lavet. Ned i knæ. Så jeg var ved kortere. Jeg har målt direkte til vores syd, vi skal ikke gå i frame med nu. Retning 200. Spredt over, det får til mig. Blot hold. Rødt hold højre for mig. Jeg vil have dysten klar med en HE. Du får en afstand, snart du har mulighed for det, bare prætter ned i centrum. Mod det. Jeg er klar. Hej. Okay. 150 meter, retning 205. Mellem alle de bygninger der. Ja. 105. Sæt den til 160, sæt den lidt over. Tag du 205. 150, sæt den til 160. Ja, det var ret bearing. Den retning, yes. Er klar? Er klar? Rocket. Hold os fri. Ja, du fik en. Jeg skal følge skud. Kom over til mig. Træk længere op. Ja. Træk længere op til mig. Hvad så? Godt så, bag gavkåren. Stor ja. Hvid bygning. Ja. Lige på, eller? Til afstand 170 meter. 170. Jeg tror, I rammer gavkåren. Ja, jeg er klar. Hold os fri. Skud. Pedersen, hold lidt med dys. Kælige. Der kommer artilleri lige med. Artilleri har ikke en skid. Det gør vi. Gruppe flæk, jeg tror jeg hørte 3 derude. Ja, jeg tror jeg gruppe faldt ud på en spredt orden igen. Og er klar til at støtte ned i målet. Er nogen der er smertestillende? Hvad sagde du? Om der er nogen, der er smertestillende? Jeg har ingen morfin.
Godt den morfin, hvis der. Ja, hvis vi ramler noget, så skal der noget. Ja, giv mig 2-6, så giv mig lige mig. Ja, så får du lige den. Så skal... Ja, du får en enkelt. Nej, det er også godt, 3 bra afskift. Lidt op her. Nej, nu skal tage brav. Jeg vil lade sådan en. Tag brav slut. Jeg kan ikke fucking se en skid. Pedersen, kan du syge mig på maven? 5 sekunder. Ja. Jeg vil starte til mig. Tredje gruppe. Nødvendig. Om du kan syge mig. Er der en af jer, jeg kan? Ej, vent lige, der kommer artilleri lige om lidt, sidst stød. Ej, der kommer artilleri nu. Ja, men efter og efter. Ej, så har vi dig. Ja, du skal syges. Maven? Ja, det. Vent, når jeg, når jeg stormer, så stormer jeg højre for den store bak, der især. Ej, har det højre for den store bak. Super. Vi støtter ind, og så flækker vi venstre. Super, tredje gruppe. Klar til samme ildoverfald, klar til samme ildoverfald. Mål bliver logging camp. Vi ildfordelingen bliver fra højre til venstre. Vi kommer til at forlægge venstre på min kommando, i og med at anden gruppe kommer til at springe ind. Spørgsmål. Super. Vi åbner på, på min kommando. Vent, prøv at få indsigt mod vest. Tror du, nogen kommer op på siden af os? Jeg prøver at kigge. Det er fejl. Pedersen, vi har følging vest, følging vest. Prøv at tage massen over til dig og få en HE i det mål der. Ja, jeg har ikke flere HE. Afvind. Så er gruppe, vi er nødt til at støtte ned i målet først. 2 og 3, vi er klar. Vi er klar. Støt, støt. De støtter nu, de støtter nu. Kom for helvede. Højre om bakken, højre om bakken. Kom så. Man hører fra fronten på den. Nej! Hvad fald? Pas nu på mineringer, ikke? Mine! Jeg gik på en mine. Prøv at holde for lægge i venstre. Og så ned vest på syd på nu, syd på nu. Hvad fanden? Du krydser ind foran egen cirkel lige nu. Ja, men Europa er sådan dumt, hvis vi lige har en syg. 1 her, 3, gå på, gå på, 2 ramme på ID. 1, gå på, gå på, gå på. Jeg rykker op til gravkonen. Jeg gør 7 klar. 3 gruppe, skub 50 meter længere frem. Brug gravkonen og træerne som dække. Frem, skub. Jeg er til vest. Sikring syd, vest til vest. Ej, vind har vest. Og syd vest til nordvest. Pedersen, vi kunne eventuelt skubbe venstre og lægge os derude. Skub vest. Gør det, iværksæt. Super. Så vi søger vest og får oprettet sikring mod vest, så vi kan sikre resten af dækningen. Og vi skubber frem. En kolonne efter mig. Hvem er 2 bravo?
tredje gruppe, spiller hun til højre for mig. Ja, vi skubber lidt venstre. Super. Jeg vil have rødt hold på venstre side, altså blåt hold på venstre sidevej, rødt hold på højre sidevej. Kold, du skubber over på venstre side. Vent på det. Vent, fasthold her indtil videre. Vi har ikke dækket vores bagkant endnu. To og en er stadig med at arbejde på det. Vester, jeg vil dig til at smide dig her, hvor jeg ligger, og så sikre ned ad vejen, for at finde den bedste stilling, du klikker i. Hvad siger du, ven? Hvad siger du? Det mærkes om, ja, det er ikke noget hele vejen igennem, der kan stadig komme noget rundt om hjørnet der. Jeg har det, jeg smider mit hold op til at sikre det mig. Super. Spiv for devil, fyring bagfra, fyring bagfra! Kold, vi fastholder på vores opgave. Pedersen, har du sikring bagud? Jeg har bagudsikring. Rød hold, fortsat sikring mod vest. Artilleri, søg ned, søg ned! Panika, panika! Ja, det er fint. Mads, okay. Vester, er du okay? Ja, okay. Pedersen off. Har det. Kold, du er også OK. Vi er OK. Du er 3 modtaget, så meget til det ud. Og så. Du var godt holdt, fast hold, jeg sikrer og vest, du så tilbage til tidligere stilling mod vest. Ja. Vi ikke står alle sammen i en klump. Det tag der kunne være godt, måske, hvis vi vil være lidt længere inde. Vi vil prøve at lægge skærm for det billing, vent, jeg skår på den vestlige kant af logging camp og retter lidt op. Ja, i en vest-nordvestlig retning, så er det godt. Vest. Tak for det. Hold op bagsikring, bare fokusere på vest. Nordvest, vest. Vind. Super. Der er stor åben kryds længere ude, der forlænger venstre og højre. Ja, jeg tænker, det giver mere mening, at vi kan også sige, det er T-kryds der, end det, hvor vi ligger her. Ja, jeg tænker umiddelbart, at vi skubber jeres sikringer lidt længere frem, så I kan få indsigt. Eventuelt der på den der højde der. Ja, og kan øje med vejen, ja. Ja, lige præcis. Bare ikke komme for langt frem i knækket. Og Pedersen og Vind, jeg har skrubbet gruppen lidt længere altså sydvest på, med henblik på at kunne få bedre indblik i krydset. Jeg ved ikke lige, det træ der er måske god, så skovlen er måske god. Ja, jeg ser mig ved det her træ her. Jeg skal ikke til venstre samtidig. Jeg kan komme ind i den. Desværre ikke. Det er useriøst. Dårlig map. Ja, det er alt useriøst, hvis jeg ikke kan gøre det. Det er simpelthen. Vi skal bare finde en anden amerikansk. Søv, søv i det. Fiks det der. Pedersen. Kan du på mig? Ja. Ved du, hvem 09, hvad de laver i Sion 3, om de clearer det, eller hvad de laver der? 09. Jeg skal jo nødt til at skyde den retning, hvis I er bagved og rammer med dem. Se noget. Der er jo 09 på kortet, der er ved Sion 3, og det er jo den retning, vi kigger nu.
skal lige se om der er venner og hvad de gør og så videre. Ja, motor. Afstand til vejknækket 200 meter. Ja, hvad med vejknækket den anden vej? Det var ikke nægt anden. Der er en infanteri, jeg tror det er ven. Der er en ad ved træet dernede. Ja, så. Jeg tror det er ven. Ja, okay, det håber jeg så. Jeg så bare ikke andet nede bevæget sig, så ja. Ja, det var det. Ja. Ja. Godt så, nu så den ene vej, så den anden vej. Godt så. Og jeg skal lige dække mig et oplægget, grave lidt hul der. Grave lidt trench. Ja. Jeg giver dig en hånd. Må jeg gerne. Står lidt dumt her. Jeg kan se hytte den retning der sydpå. Ja, det er et mål. Jeg kan gå okay. Og kigge på det bagefter, når vi lige rører den her. Ja. Nej, det er 3. Nej, jeg kan se 0 line er over i Syrien. Det måske være 3. Er det noget, vi skal tage os af, eller skal vi bare ignorere dem? Jeg har prøvet at kalde dem op, men har umiddelbart ikke kunne få noget. Jeg kan prøve at kalde dem op igen, skift. Ja, det er ordentligt, Johnson. Tak for det. Hvor er jeres bravo? Den er bag mig, han kommer med at grave. Mm. Man laver en AKP, som du sagde. Nå. Som vi allerede havde sat sikring op. Ja. Jeg var lige nødt til at løbe ned for at kontrollere, for du sagde det. Det er ordentligt. Der er et stort træ der, du kan sætte dig bagved. Yes. Du skal ikke mod en syd for at opleve det der skur der. Yes. Brug bredt i høj, hvis der sker et eller andet. Jeg prøver. Så, ved du bare. Hvad er næste mål, Jonsson? Er det syd for os? Hvad er det så? Så mand. Purple 2. Er det den, skal vi tage sig? Vi skal bare ignorere det. Okay, hvad skal vi så lave resten af missionen? Umiddelbart så er det noget til efterkampen. Fortsæt i nej, der er i gang. Så QF en halv time? Nej, ikke umiddelbart. Lige nu rækker man selv i daily, og så ikke stiler vi. Det er nummer bare tænkt. Altså Johnson, jeg har lige haft en snak med hele gruppen, og vi er alle sammen mega klar på at lægge BSO og slukke vores radio. Johnson, jeg... Johnny boy. Jeg tror jeg er her klokken halv. Ja. Har I selv en måned tidlig? Og fødselsdag også. Det er jo jeg. Det er på fødselsdag. Det er først i morgen. Det er først i morgen. Jeg gider ikke fejre dig. Så lad mig sgu lige chatte. Jeg kommer ikke til at snakke med dig i morgen, så lykke med fødselsdagen. Han siger kun for hende ikke, fordi han faktisk gerne vil have. Ja, 100%. Det er ligesom kvinder. Ej, jeg vil ikke have blomster, og så bliver de sure, når de ikke får blomster. Altså, ja, det var sådan, at man kan. Hvad fanden skal man gøre? Nej, Emmer. Oprigtigt. Ikke sige det. Det skal nok ikke være med. Ja, det var sådan, hørte jeg lige, at en af de høje her kaldte dig for en køn. Du fastholder bare sikringen ud i på vejen. Ja, tak. Er det motor? Hvor er det at skue henne? Du er nødt til at lade med, ja. Prøv at kigge på kortet og så se hvor der blev lavet LZ Big Boy. LZ Big Boy? Eller hvad hedder det? Jeg tror vi skal ind og indtage. Der. Tribal Village. Hvor langt væk er det der? Undervis vi kan gå ned og tage den alene, tror jeg. Der er også to. Åh. Skal jeg skyde, så vil jeg med. Det var undervældning, det der. Var den igennem? Det tror jeg. Nu må jeg afsat til 60 meter. Hvad siger I? Vi skal også lige nys. Jamen, jeg kan finde en nys limit. Hvordan er det der? Kan I passe det?
Det er 250 meter. Ja. Hvis du sigter for en helt stor bygning der engang. Ja. Hvor jeg står nu. Jeg drejer 3 meter til venstre. Jeg kan se det. Hvad er den bygning der? Ja. Stor åbning, ja tak. Så skal alle bare hjælpe dig. Ja, hvor fik jeg den her? Ja, jeg slår den. 2 og 3, så er det min syge på dig. Kold, hvor står du henne lige nu? Står lige bag dig. Motoret. Jeg kan ikke se dig, men hvis du bare sætter dig her, vil du tage sikker. Sikker ned ad vejen. Kan det virkelig passe, så vi vil klare den lumbercamp der? Gentag. Er det virkelig sat i gang med at klare den lumbercamp? Anden gruppe er gået på maskgas. Så de er lige fanget. Jeg har sendt vind over. Men jeg tror, at de er gået på eller andet fald. Måske. Og så det her, i og med det her, det er et AKP. Serie køretøj, som er tydeligt civil, som vi så tidligere ved Purple 1. Så bare så skud foran, der så stopper. Hvis det er civil. Hvis den ikke stopper, så nedkæmp. Så. Jeg ved ikke lige, hvor køretøj skal komme fra, da vi før siden har taget sidste objektiv dernede. Foreslår vi i samarbejde med 09 måske, og så tager Purple 2 med dem. Kommer ind og lige bag os snor på nu. Ja, vi kan prøve at spørge. Ja. Vi tager overtager her engang. Ja. Stilling, når du, eller en god røv, når du sidder sådan der. Ja, kold, det har du da også, hvis det skal ikke være det. Jeg siger bare, du har en god røv. Ja, det gik lige på dig. Hvis du bare sikrer ud, så skal jeg hjælpe dig. Åh ja, du har da virkelig god fælde. Ah, nej, du får 0-9 og 3-9 inde på din stilling nu. Jeg er stadig usikker på, hvad opgaven er nu. Andet end bare at sidde og vente. Skidt. I var ikke med på at lege? Nej, det skubber noget andet. Korte prioritering. Så jeg håber, ændrer sikring og sørger til mig. Vent. Så jeg vent? Ja, så jeg vent. Ja, det er motor. Yes, vi er good. Super. Så jeg håber, enkelt holder efter mig. Er der nogen, der kigger på en ID der? Ja. Ikke for vores gruppe. Jeg tror, der er 09. Vi vil hellere gå på det ind og hjælpe os. Jeg har absolut intet hold for det, men det tror jeg. Nedbryder, AKP og iværksætter stillingsskifte. Tre brugsskift. En og to her, tre. Var det en af jer, der kiggede på en ID der? Skift.
3. gruppe, 2. kolonne, rødt hold på venstre side af vej, blåt hold på højre side af vej. Madsen, du må gerne falde ind i stillingen, så du skal op på venstre side af vej. Så er der nogle folk, der vælger at være mega body marker, og så lige sænke tempoet, mens der er et andet hold sørger op. Men der kan jeg godt mærke, at der er du bare ikke helt, Pedersen. Pedersen har du et problem, ven? Nej, heldigvis, det er da bare computerspil, så... Jeg tror, at jeg blæser knoppen af dig. Okay. Det er sjovt, fordi at ven... Og så er der bare dig, der har det mest stereotype efternavn i hele Danmark, som alle har. Nielsen. Ja, okay, Nielsen slår den. Ja, præcis, ja. Der er faktisk ikke så mange, der hedder ven. Og ved du hvad, jeg hedder mere end ven? Jeg hedder bank. Så jeg kan både give dig bank, og give dig en tur med ven. Det er fedt. Så er der hele tiden smadret min fætter, og så han bliver ved med at slås med vinden, og taber altid. Ja. Så du er den blodtid der her bank, jeg har hørt om. Jeg er Ullemann 4. Den skal vi nu. Det er dig som ABBA-song i, og med den der sang, der er money, money, money. Must be funny, here in a rich man's one. Madsen, du må godt lige lave lidt mere afstand til Pedersen, så vi kan få et zigzag-mønster. Ups. Er det en ups, det der? Sådan der. Ej, Pedersen lige et klik ned. Og overgår til en kolonne. En kolonne. Kan vi lige tjekke det hus, så jeg går fra det erklæret, men... Ej, hvis vi bare kan gå resten af missionen, så passer mig helt fint. Er det et køretøj, jeg kan høre, eller hvad? Helikopter. Helikopter. Ah, ikke det, der sker nu, fordi vi var så fucking gode, så er vi gået over tid. Så næste opgave bliver opsat i helikopter. Han er velsat, vi passer mod nu. Og flyver op til den store ø, for at lave et kompagnistorm på et mål. Planen er stadig lidt i vejret, så I får mere informationer, når det kommer. Ja, det må tage. Og vi kan bare ikke klæde det sidste, jeg hørte, så. Det er sådan, vi har en mand, der vreder rundt, vi kan kun gå. Vent, fortsæt til gruppen ned til Elsa, jeg skal snakke med 2-9. Nej da. Vi fortsætter bare ned til Elsa, gå en tempo. Vi er landsætter heroppe ved Elsik Big Boy. Efter fortsætter delingen sig op og tager sin akse rundt. Tro infrastruktur, den her dæmning her, det er fjenden ved at prøve at destruere. Derfor skal vi op og stoppe dem. Eftersom vi kommer ned fra bunden af, så er vores fokus selvfølgelig bunddelen, mens en eller anden fokuserer på toppen heroppe. Kan vi komme ind, så gør vi det. Godt, og sikre det, får det kontrolleret. Er der trapper op til toppen i nord, hvor I meget er, vil vi gerne iværksætte. Befaling 100 meter nord eller sådan noget, så du ikke bliver landet ovenpå en helikopter. Det er derfor, man ikke får den landet ovenpå. Har I nogen spørgsmål? Nej. 6-9. Hvem sagde mit navn? Jeg kan ikke høre noget. Rygdom. Bliver bare delt i sengen på lommen. Det er det bedste, jeg har. Ja, jeg skal have en ammunition. Jeg fik den med plan for 10 sekunder siden. Er der ude plads i min taske? Nej. Hvor er det alt? Altså folkens, op til Chinook snart, op til Chinook snart, lige snart de lander, vi skal alle sammen samme sted hen, så det må være, hvilken en I hopper ind i. Tak for anslået. Hvad for en er opsiden? Nej, noget eller opsiden er opsiden. Det er lige meget vel tydeligt i opsiden. Og så vil du have Nikla med? Pedersen, når vi opsiden. Ja, den der. Opsiden, når helikopteren lander. Den her er lidt for John Wick. John Wick. Yes, Thompson. Super 7-7. Upside, guys. Upside, guys. Kom nu for helvede! Pedersen, vi er upside. Kom nu, Rogo. Kom nu. Nogen er ikke upside. Nej, det to er alle upside. Nej, hallo? Nå. Det er sidste mand. Hvad mener du? Go. Ikke noget. Nej, 3 bravo. Vi er opsiddet og klar. Slut. Hey, Pedersen. Hvad så, mand? Ved de nede, hvor du skal hen?
Fredslund. Guys, kig godt. Det er godt. Fredslund, du bløder. Thompson, er ikke jeg vil bare vide, at jeg skal samle nogen op. Jeg er ude af der, og vi flyver nordøst op af sporet. Vi angriber nordøst. Modtaget. Det er en god plan, Andersen. Tak. Der er ingen, der lytter alligevel, så det går. Så går vi korrekt. Og gør følgere. Næste opgave bliver, at der er Big Boy, og vi også søger op ad vejen nordøst. Vi tager den nulte rute af hvid akse. Det er anledningens opgave. Vi søger langs vejen, og bakken får indsigt på den her dam. Fjenden er ved at overtage og destruere. Portet er lidt mærkt i den her aspekt her. Vi kan tage søen i bunden og prøve at rense lortet ud. Første deling vil tage den nulte del af dammen. Kan være, at vi støder på hinanden. Lad dem med at skyde den. To. Hvem skal vi ikke skyde? Hvad? Vi skal ikke skyde første deling. Må jeg skyde tre nine? Ja. Nu må I ikke sige mere om tre nine? Nu har jeg fået bekræftet af en sergeant, at jeg må skyde tre nine. Ja. Er det nu, jeg skal sige? Han har ikke skyde, ikke taget uddannelse. Thompson, hold chinooken lavt, når du kommer her. Er du på uddannelse, Anders? Jeg ved dig af i området. Nej, jeg er ikke på uddannelse. Ja, nu jeg bliver, altså, jeg bliver vildt lidt bandet for Community, så jeg tænker, det er der, der sikrest at flyve over. Hvad siger du? Jeg bliver bandet for Community, før den starter, så det er lidt lige meget. Uddannelsen er startet. Ja, men jeg bliver bandet i aften, så det går. Hvorfor det? Fordi jeg kom til at sige noget om 3-9'erne. Men de ved godt, hvis de smører dig, så skrider hele 2-2. Ja, og hvis 2-2 skrider, så tror jeg også 2-1 skrider. Og så skrider 2-3 også, og så... Hej, løve! Har du slap på her? Andersen, prøv at skrive til Tilsbæk. Hvad fuck sagde du til dem? Tilsbæk? Hvem hedder Tilsbæk herinde? Skriv på TS, og skriv, hvad du sagde. Nå. Så piloten ikke hørte. Eller 6-9 ikke hørte. De har alligevel hørt at sige det. 6-9, han er en cutie. Ja. Yeah. Er det meningen, vi skal lande i vandet, eller hvad? Det er mest på grund af hans højde, han er lidt... Har du landet på motorvejen, Tom? Ah, modtaget. Jeg ser bare ikke noget som helst. Jeg ser bare træer, men det er fordi, jeg skal over træerne først. Hallo, Tom. Du lander bare i vandet. Ja, det var det, jeg tænkte. Er det vandet, vi skal lande på? Tror jeg, vi er klar til afsætningen. Vi kommer til at være på den vestlige vej. Altså den, der er mest nord. Stop med at fortælle mig, at jeg skal gå på kolonnen efter masten. Masten går efter anden gruppe. Okay. Yes, afsæd. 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 F-F-C-B. Jeg går ud vest. Ud vest. Anden deling ud vest. Nordvest. Og 2 og 3, vi går på dig. Skal til, vi trækker ud mod vest og venter på dig. Bare træk væk for vejen, så de kan lande. Kold, hvor har jeg dig hen? Ja, jeg sidder stadig fast i helikopteren. Du er stadig i helikopteren. Og Kold, ping sås. Du er fanget. Så er 3, jeg vil stadig gerne høre, hvad har du sagde. Ej, hej Pedersen. Sådan. Vi holder lige en mobil før sammen. Langsommere. C. Double tap C eller double tap control. I det tilfælde double tap control. Eller guns down. Ligesom de andre. Jeg så også 3-9, nu forstår jeg ikke bare teleport ind i syren 3. Så teleport ud igen, for jeg tror det indså, at det lavede. Okay, så nu får han sikkert med har det tydeligt at få på sådan en instruktør? Ja, det er crazy. Det her bare gruppens klub, der var på. Det er tempo. Godt tempo.
Oh guys. Jeg tror, jeg har et tønnekilder sat på i for lang tid, for min skærm, den bliver rigtig, rigtig ubehagelig at kigge på. Har du overhovedet at tjekke det så? Ja, det tror jeg sgu lige, jeg gør. Jeg har to tønnekilder, der sidder på. Jeg synes, du er lidt overgå til god tempo, så folk kan komme. Jeg synes bare, kig over min skulder, så står du bare med en pibel i ansigt på mig. Åh, oh, det er kun fordi, det er dig, ven. Det burde du godt. Nå, okay. Det er godt. Forbered jeres EUD-skøjelser på, at der vil være bomber i stemning, der... Den er særlig aktiv. I hyggechatten? Det er fandme vildt intel, det der Johnson. Der er tre bekræft, at der er vital missionsmission. Hvorfor går vi zigzag? Fordi jeg kan ikke lide at modtage. Vil du ikke bare have gået igennem perioden? Så over det til en af de andre grupper, der har. Woohoo! Oh my god. Nej, nej, lad mig tage aktiv slup. Vi bare komme til bunden med dammen. Gør det. Men så kom jeg i tanke om, at... Åh, oh, to har en. Det er modsat. Her går vi emo skift. Okay, for jeg er træt. Vi må lidt lavstanden, skal vi være på tempo også. Hey, Polly. Må jeg tempo? Okay. Ja. Polly, jeg har et tilbud til dig. Hvad? Letland. Jeg vil ikke have mig igen. Hvad? Jeg har et tilbud til dig, Polly. Hvad? Hvad nu hvis Johnson han får orangutan Robertsen, så får jeg dig igen. Hej. Kold, kan du stadig høre os på radio? Er det positivt? Er du blevet afsiddet af helikopter endnu? Er det positivt? Jeg aner ikke, hvor jeg så derhenne med det. Super, du kan bare få et teleport ud til os. Vi er på vej frem i trængt. Hold, vi penge os ved at trykke Y. Jeg havde lige så fint. Er Robertsen ekspert i radiosnak? Han kan det hele. Han kan det hele, Johnson. Hvis der er meget på det, så skal han komme. Johnson, hvor mange ører var der? Var der lige den der sætning? Det ved jeg ikke, hvor mange bajer har jeg fået. Ikke nok. Hvor mange har du ikke fået nu, Jots? Hvor mange har du op på? Se, det er faktisk ikke noget, vi gider have dig, Mikkel. Jamen, jeg sigte noget styrke til forud. Ja, kom, der er to ind i dag. Ja, det er det. Ja, fedt nok. Jeg kan ikke bare stå, så må jeg tage den anden jo. Vi kører ikke spørgsmålet. Nej. Prøv at se. Robertsen, der er ikke nogen, der gider have dig. Klokke, Ølle. Ja, det er noget efter vægmarteret. Ja, Lose, vil du måske lige hive din gruppe bare lidt bag, så jeg kommer ned i min egen gruppe? Vi skal lige vente foran op. Placerer lige... Eller mig passe aggressiv, ven. Hvis du vil vente dig langsomt, ven, kan du så få din gruppe til at løbe hurtigere? Nej. Så er problemet jo, at vi bliver ved med at ende. Vi kan ikke gøre for, at vi er stormet. Her træ, hiv bomsen! Fanden er I ikke i form, eller hvad? Nej, vi har stormet hele banen. Kan ikke være. Vi skal stormet bagud, eller hvad? Ja, for helvede, det er bare stormet bagud. Peders, vil du nu gang i de der edesutter der, og kom frem af? Men... Pedersen? En her træ, du er lav og skaller. Og jeg kommer ind på planen lige. Hvad fuck er det for en melding? Jeg vil hellere være skaldet, end at være lav og krølle på samme tid. Hvis du krølle? Så vil jeg sgu hellere være skaldet. Du kan ikke kalde mig lav, du er låse. Jeg er ikke lav. Tredje gruppe, vi fortsætter. Godt, Madsen. Fortsæt direkte samme retning, 45. Spredt over den, højre. Granat ud. Fløj ud højre, fløj ud højre. Vest over til mig. To her, tre på din højre.
Hold formationen, hold formationen. Så skal jeg bare krydse mellem hinanden. Fortsæt, retning 40. Hver skulder. Go. Retning 40. Pladsen vil begynde at komme ud og blive meget åbne. Ja, fasthold her ved træerne. Følg ned, kan man få at vide. Genoptag en kolonne efter masten. Masten 2 er til vores nordvest. Modtag. Kom med østfra, østfra! Tilbage, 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 tilbage! Hold her, hold her. Jeg ved ikke hvad det er med dig, du. Line 0, line 0. TMG eller autokanon, toppen er øst. Nordøst. Dam. Træk tilbage, træk tilbage! Retning 95. 2 og 3 negativ, 3 den er i gang med næste mission. Nej, den her 3, det er ikke infanteri. Vester. Ja. Med røg. Ja, jeg kommer. Rød røg på os, rød røg. Hvis du smider dig her, kan du se ham med turisten, der er på toppen af... Madsen, klar på lys. Ja, den er klar. Godt så, kig op. Ja. Du ser den derop. Jeg ser. Godt, så du får en afstand. Ja. Kan du sige, der er præcis en lidt... 450 meter! 450! Raket, raket, raket! Ramt! Black! Black! Nå, jeg er fucking skadet for hede. Nej, det er 3 kampvogn nedkæmpet, vi fortsætter. Det er sådan, giv lige et vent. Vi har lige et mål, vi lige kan nedkæmpe. Motor, reaktor. Ej, en 3. Motor. Fuck, du er en konge, at placere den kampvogn derop. Så vil du godt skyde, man. Ramte den i brystpladen. Ja. Det er artilleriet, det der. Ja. Og du hørte, at jeg ikke har flere dyserskud tilbage. Har du ikke flere, eller hvad? Nej, ikke flere. Motor. Eller Estes kampvogn nedkæmpet. Jeg tænker, jeg går væk fra factory igen. Vi fortsætter vores akse. Madsen, har du stadig højde? Negativ. Det ved jeg ikke. Så bliver du blevet ramt. 1 og 2 her, 3 forstår, det er en stor T. Madsen, der gør engelkolonne. Retning 20. Jeg er klar, retning 20. Gruppe, op på engelkolonnen. Og vent, vi skal resten med op. Ja, der er noget skud her, så skal lige være lav. Ja, godt så, Mads, go. Yes, jeg er med. Efter anden gruppe, de er til vores retning 50 lige nu. Retning 50, okay. Skal vi gå over vejen, eller skal vi blive på den her side? Først hold her, træk ud i skoven, træk ind i skoven. Ja. Vi står så åbent der. Ja, jeg går direkte nordpå. Vi beder om skud herfra. Det gør vi den. Jeg kan ikke se nu det der hus der, men der er definitivt nogen deroppe. Nej, der er 3, så det er super dammen. Ingen insekt udfølging. Ja. Der er en TMG-stilling op på det tag, som vi prøver at kæmpe lige nedlægge. Er modtaget første deling er på den. Derfor vi fortsætter om i delingens fortælling. Godt hold. Træk 15 meter ned mod nord.
Så dækningen bag træerne fra øst af, vi fastholder her ind til resten af delingen er klar. Ja. Han flod her, jeg går lige ned og kigger om der er noget, kan se. Det er om sagen i kolonnen. Fortsæt efter første gruppe. Retning 40. Vi har en shantytank på venstre side her, men jeg tror ikke der er nogen i. Går vi over, det åbner. Ej, hold lavt, hold lavt. Følg bankens, ja. Dækning her. Jeg er med. Ned i knæ, ned i knæ. Følg floden op til bunkeren, vi ser. Og 2 af 1 forudser, at du kommer til at kunne ligge der ved højdrag 16 og kunne hjælpe os på højdrag 11, da vi har en tung, der skyder efter os. Der går ud venstre for første gruppe. Skyder venstre. Person, vi har landet. Nej, der skyder på helikopteren. Ja, jeg ved godt. Første højde, før jeg har med bakken til toppen. Første gruppe i gang med at nedkæmpe den tungt. Det er i front! Ring 52. Bag fældet 3. Det er fældet 3, vi skal. 3. gruppe, spand over den nordøst. Udkæmpet. Prøv at holde højre, blot højre venstre. Masten, vest. Vester, træk lige der tilbage. Der er et CDSU for bunden af dammen, som spørger til at slette det med det samme. Vi fastholder her. Ud på en spredt orden, afventer at første gruppe har nedkæmpet. Og så? Fokuserer du på den anden side af bakken lige på det? Der har vi ja, vi kigger på det der. Modtaget. Så fokuserer på den der CDSU der. Ja, en dismount technical direkte øst på. Og så to trucks. Ja, inaktiv. Ja, den ser inaktiv ud, ja. Følging, følging. Bakketop retning næsten stik nord. Læg ned, læg ned. Ja, ah, han er nedkommet. Kolder ned. Jeg rykker til huset der og ser os venstre. Uden som dækker. Nej, vent med det, vent med det. Der skulle være noget TMG-stykken dernede. Der er gået ud for dig. Alright. Jeg tror det er en technical, der er nedlagt allerede. Jeg ligger lige nu. Smed ikke ramt. Ah, har det. Vi får forsikre. Super, 3. gruppe, jeres forsøger for, så front center vil bakke sig i den 3. Jeg har ikke mere dys. Kan der løbe dem ind på den? En halv 3, modtaget. Kan du ja, den tager jeg tydeligvis ikke. Når du nedkæmper, kan du sikre mig over vejen, så krydser jeg over på bakketoppen venstre. Og gå på første hånd. Gør en fucking ned en vape. Så går vi tager muligheden efter mig. Vape, vape. Super. Rødt hold er svømmer. Blåt hold sikre. Det er tyndt nok til at I kan gå over. Bare husk den over. Rødt hold, fast hold, når jeg krydser vandet. Sikre, sikre, nordøst. En 3 send. Tror du røgsøjl inden for 3 modtager slut? Spredt over den retning 80, hold linjen. Det er hvad jeg skylder, Madsen kommer til mig. Og så er det Vester. Madsen, søger over til mig. Og på en spredt over den retning 80.
Sæt dig på, så vi holder linjen. Basten, mod øst. Fra ja. Fremad. Jeg går også mod øst, jeg kigger bare mod nord. Sådan en kan vi tage. Ja, motor. Ændrer retning til 50. Udfølging front. Prøv sådan lige et klik ned, vi er ikke på linje. Det står for længe, står ret åbent. Ja, forfra. Lydfølgningen toppen af de her sten her, jeg ser et hul, retning 70. Han ser mig. Nødkæmpet. 3 gruppe, 1 kolonne efter mig. Nej, her er 3, jeg går på point of interest adfærd, jeg tager den selv. Jeg går på point of interest alfa. Er du okay? Ja, hold op. Ja. Han har noget AT, hvis vi tager den. Som i black. Det tager jeg lige. Fuck, det kan man ikke. Okay. Tre gruppe, fortsæt nordvest langs vejen her. Sikrer vores bagud. Jeg får indsigt over resten af målet herfra. Ben. Yep. Tre gruppe, fortsæt ned ad vejen der. Jeg har det. Super. Tredje gruppe. To kolonne. Rødt hold venstre. Fortsæt. Fiks maskingevær. Den er nødkæmpet. Ja, så er det. Godt arbejde. Rødt hold venstre. Blåt hold højre sidevej. Yes. Ramt. Ja, blåt hold søger op. Skub. Nødkæmpet. Ja, godt arbejde. Skub på. Ja, fald tilbage. Det jeg kommer ud fra vest af. Ja. Vi er så lige så stille frem, ned i knæ. Få et nyt magasin på. Ah, ja, men det er næsten fuldt, så det kan... Aha, det blot holdt sig lidt frem. Fing front. Han er oppe, når vi knækker venstre, så han løber den vej. Bum, bum. Smid den, ja. Jeg føler, at vores bagkant er sikret, om jeg gerne søger tilbage. Ja, frem. Ja, vent, vi er lige ved rensmål. Ja, motor. Ja, jeg ser ham. Ja, ham. For vold. Skal lige syge, når vi har tid. Jeg har det. Ja, ikke vigtigt, når man er. Ja, okay. Vi har to nede til miner. Muligvis håndgranat. Okay, vent. Vent op igen. Ja, vi har også, what's his name? Kold nede. Ja, har det. Få ham smidt på skulderen, så frigør vi. Modtag. Kan jeg ikke handle på mig? Ikke på nogen måde stabilized, bare som du er klar over. Nej, jeg tager lige og slapper lidt mig selv. Ja. Så jeg går ind om 2 sekunder. Vi frigør, når vi er klar. Det er nu. Nå, hvorfra? Det er nu, vi er klar. Hvor tager jeg flygning fra? Nedvej. Jeg tror også, en der op nordpå. Bombe. Op! Op bagfra! Super. Tredje gruppe. Og en deroppe. Mens I går tilbage. Tak om. Åh, Masken, du fortsætter bare. Ja.
Nej, så godt. Vind. Vind er ramt. Jeg selvhjælper lige, så kommer jeg hjælp og syge over. Pedersen, hvis jeg tager maskingevær, kan du syge mig? Siger du? Hvis jeg tager maskingevær, kan du syge mig? Bare det. Jeg har ikke så meget tilbage. Bare genlade nu. Jeg genlade nu. Ham der skød på os, stod op på klipperne bag ved at skød ned på os. Det er derfor, vi tog føling og kunne se, hvad der skete. 2 her 3, eller 9 her 3. Jeg har ikke bare brug for stancen endnu. Vi leger med fjenden. Pedersen, hvad ser du vores næste handlinger? Spørgsmål. Jeg tænker at rykke op ad vejen bagved og så op til Pol Alpha måske. Eller skal vi tage den åbning der og så tage Pol Alpha vestfra? Det kunne vi godt, jeg tror bare der er jo mange fjender derovre. Det tror jeg også, men skal lige have et mand over til mig? Ja. Skal vi Madsen, kan du søge over hjælp? Ja. Over ved, eller Vester, kan du søge over hjælp over ved Pedersen? Skal jeg holde her så? Hvor er han? Han er længere bagved. Ja, hvem var det, der havde TMG-stillingen? Det var mig. Ja, så først holder du bare den. Yes. Så Vester, så søger du over i, til Pedersen. Tag lige hans granater først. Ja, hvor... Over med døråbning derovre. Yes, det gør. Pedersen og Vind, jeg sender Vester over til dig. Gerne træk hele gruppen med over. Ah, har du. Hvor er Kold? Kold. Ja, vi har Kold nede. Jeg tager ham med. Motor. Madsen, kan jeg få dig til at sikre mig? Ja. Jeg tror en har drukket. Ja, det er en bare lige for min clarify. Har du drukket i dag, Skift? Det er sådan her vind, jeg kunne bruge din assistance på på kolden, Akman. Ej, det er ikke typ. Kan du gå ned og se, om du kan finde to? Oh my god, lorte homosten. Du kan overtage, så ja, jeg smider kold hernede. Ja, jeg kan se ham igen. Jeg kan faktisk hjælpe nu. Altså, hvordan fuck kommer I op? Vent, jeg kan ikke hjælpe Kold, jeg kan ikke se ham. Jeg kan se Kold nu, så chancen er, at du også kan se ham igen. Anna, du må gerne proppe noget tyndegé på ham. Okay, jeg finder sig lige i chest, så går i gang med det. Jeg kan ikke komme op. Vent, du kan hjælpe på radio. Jeg søger længere frem. Jeg har det. Vi prøver at redde Kold. Han er gået helt kold. Jeg synes, at de der wounds er sådan ikke op igen. Jo, jeg er i gang med at syge hans brystkasse, så kan vi kigge på noget puls. Så er lige en sidste arm, så kigger på puls og så videre. Jo. Og vent, jeg no heart rate, du har Vester på klippen med en CMG, hvor er gruppen omkring dig. Hvis jeg ikke sparer noget kælder på mig, så er det fordi, jeg faldt ned af 40 etager. Ah, har det. Jeg kontrollerer puls. Ja. Der er ikke nogen, der er lige tjekket før.
Har 40 puls. Er du på CPR lige nu? Ja, jeg er på CPR. Jeg har det. Jeg tror, han skal have en spand blod mere, så... Jeg prøver på blod, ja. Kom op, ja. Pedersen, er du OK? Pedersen. Gentag. Lad os spørge ham, du stadig var i live. Ja, ja. Ej. Hvor mange gange har du givet CPR nu? 3 gange. Ja, super. Prøv lige at kontrollere puls. Ja, jeg har gjort den no heart rate lige nu. Nej, ingen. Ah, har det. Så fortsæt CPR. Så bliver jeg ved med pumpe blod hjem. Okay. Når jeg tager CPR, kigger jeg lige ud og gør et åbning, så vi bliver vugt op on. Yep. Kommer tilbage. Ja, der kommer en, endelig. Hvad så, man? Ej. Var der en nede herovre? Hvad fanden laver du? Jamen, ja, de kalder, I kalder. Nej, hvad fanden, det er John! Nej, det er koldt. John. Det er koldt. Det er John. John. Det stopper. Strong heart rate. Ah, sko. Du skal nok leve, John. Jeg må godt arbejde godt, og det ser godt ud for sidelinjen, det der. I kan kigge ned langs vest, nord, da I kom ind, som der var nogen dernede af. Jeg kigger lige selv. Nå, hvad siger vi til puls? Hvad så, kommer lortet til at leve, eller sker der? Ja, jeg tænker, ja. Jeg har ikke noget blod til ham. Nej, men jeg har rigeligt. Fint puls. Han er super fin. Han skal leve. Han skal leve. Han skal lide højt, hurra, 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 den skål, den var klar, hurra, hurra. Altså Pedersen, er du faldet ned fra et bjerg nu? Kan du se mig? Nej. Nej, hvor er du henne? Kig op ad dammen, sådan helt op ad dammen. Nej, jeg ser han det har, godt. Han har fin puls. Ja, han skal bare hygge. Kæft, hvor skal du hygge. Tør ikke. Så det er... Hvad hedder det der, når man får den der menu fra, hvor man med penge sauce, når man trykker på hovedet? Ja, jeg var en, der faldt. Tror du, Larsen måske? Larsen faldt. Pedersen, var det dig, der faldt ned? Pedersen? Nej. Var det ikke dig, eller var det dig? Nej, jeg er stadig op. Har det. Godt. Tror du, Larsen faldt? Nå, han er OK. Du behøver ikke bombe på mere. Okay. Skal så ikke lige finde ham, der faldt ned? Hvis jeg kan. Index. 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 Index